Hans Excellence Grev Johan Frederik Struensee. I Aarhus er reformatoren, livlægen og dronningeforføreren Struensee vagt til live for at deltage i en festival, der sætter fokus på 1700-tallet. Det er Folkeuniversitetet i Aarhus, der sammen med blandt andre Aarhus Universitet arrangerer Århundredets Festival. Et kæmpe arrangement med næsten 200 oplysende og underholdende indslag. Grev Johan Frederik Struensee. Hans høj velbornhed, Grev Johan Frederik Struensee. Tak. Hvis vi ser på Struensees eftermæle i Danmark. Men hvorfor skal vi overhovedet høre om 1700-tallet i dag? Det skal vi, fordi at vi gerne vil fokusere på en periode, som er rigtig spændende og grundlæggende for hele vores samfund i dag. Hvis vi ser snævert på, hvad der er grundidéerne i Vestens moderne verden, eller det vi kalder den moderne verden, så er der ingen epoker i historien, der kan konkurrere med 1700-tallet. Der formuleres en række nye idéer om personlig myndighed, om selvbestemmelse, om demokrati, om menneskerettigheder. Århundredets Festival er en folkelig vidensfestival, og er på den måde et perfekt eksempel på, hvad Folkeuniversitetet kan. Vores ambition har hele tiden været at være bindeledet mellem al den spændende forskning, som er på universitetet, og så de kulturelle institutioner, som ligger i Aarhus. Et eksempel på det er de historiske talkshows. Kan det gælde, hvem det er? Nej, ja. Jeg kan se, hun skæler. En helt ny formidlingsgenre. Når man nu ser på ham, eller de så på ham som læge, hvad var så det store problem? Det var især hans onani, der trættede kongen og gjorde ham modløs. Ja, det er muligt, det er morsomt, men det er værre, når man står i det. Ja, det er et formidlingskoncept til at formidle noget om historie, som det siger. Og så har jeg jo så lånt, hvad skal man sige, inspiration fra talkshow, de talkshow, vi kender her i dit liv, og hvad vi nu ellers har. Altså. Og så smider vi en historisk person ind i en moderne talkshows ramme og konfronterer ham med Niels Krause Kjær, som jo er sådan en politisk journalist. Og så bliver den her historiske person udspurgt om ting og sager, som knytter sig til den historiske persons liv og gerning. En af de ting, Struensee er mest kendt for i dag, er hans erotiske udskejelser med dronningen Caroline Mathilde. Men ifølge ham selv var han nu mest optaget af dronningens sundhedstilstand. Mange troede, hun var syg, men hun fejlede intet. Det eneste, der skulle til for at leve hende op, var rigeligt med bevægelse. Ja, altså motion. Men som i alle gode talkshows, er der ikke langt mellem glæder og sorger. Bøden løfter yksen, hugger, blodet sprøjter. Folk jubler. Struensee gik i døden med oplysningens tanker om blandt andet at reformere staten og sikre større personlig frihed. Men hvad ville oplysningens hovedpersoner sige, hvis de så dagens samfund? Jeg tror, at langt de fleste af dem vil sige, det var lige godt grov, at det kunne lykkes. Men vi kan jo også bare spørge hovedpersonen selv. Ja, det er sandt en rådbutik. Det er en skam, at jeg skal tilbage i graven igen. Der er nok at tage fat på.